Så giver vi den lidt gas, og så når det derhen. Ja. Så vi svinger rundt. Du står her og holder dig alle steder og spiller. Hvilken hånd skulle jeg finde telefonen frem i? Ja, det er god. Så hvem skal jeg finde Er der mange, hva'? Kom her. Vi kommer lige her. Hvad er det? Om lidt. Det ligner nogen fra Mad Max, det der. Ja. Det er blandt det, der sidder folk inde i og bliver skudt på. Det er mandskabsvogn eller sådan noget der, ikke? Der sidder en bag en måde. Hvad? Se, der kommer... Der er kun 9-30 år. Nogle gange så er det nogle missioner, der er sjove ud her. Det er noget... Det er lige... Må jeg prøve at se en gang? Nej, der er ikke. Det var ikke godt.